Gode råd, når du skal købe online værktøj. Digitale og sociale medier har forandret måden, vi planlægger og køber vores rejser og oplevelser på. Vi surfer på mobiltelefonen, tablets og computere før, under og efter en ferie. Vi vil have oplevelser, der matcher vores individuelle behov, og vi deler dem gerne online. Men hvilke overvejelser skal man gøre sig, når man skal etablere en hjemmeside og annoncere på de digitale medier? Skal vi lave vores hjemmeside som et open source eller et licensbaseret CMS-system? En turist besøger i gennemsnit 22 hjemmesider før ferien. Derfor er hjemmesiden vigtig, og den skal imødekomme turisternes krav, uanset om turisterne tilgår den på computer, mobiltelefon eller tablets. Der findes 3 primære typer online-annoncering: Facebook-annoncer, Google AdWords og traditionel bannerannoncering. Hver type har sine fordele og ulemper. Husk, det handler ikke om flest mulige, men om de rigtige klik. Skal din virksomhed på Facebook, skal du gøre dig overvejelser om strategi, indhold og effektmål. Hvem i virksomheden gør hvad? Måske skal I tilkøbe særlige styringsredskaber. Skal vores webleverandør være involveret i strategi eller blot levere tekniske løsninger? Skal vi selv lave indholdet, eller skal vi hyre en tekstforfatter og en fotograf? Overvejelserne er vigtige. Prioriter dine ressourcer og find de digitale veje, der matcher din virksomhed og dit budget. Læs bogen online eller bestil den på www.oplevelsernesakademi.dk.